I forkert rækkefølge, fordi nu har I jo valgt mig. Og jeg har jo ikke nogen stor erfaring i at holde tale til opstillingsmøder, hvor jeg selv stiller op. Jeg har faktisk kun prøvet det en gang før, og det var i 1986. Det er et par dage siden. Det er 26 år siden. Og der gik det jo meget godt. Jeg blev opstillet, og så var der 3 valg, hvor jeg ikke blev valgt. Og så var jeg lige ved at opgive øret, men hang på, og så blev jeg valgt. Og jeg håber måske, at det kan gå lidt anderledes her. I er jo allerede lagt anderledes fra start, fordi dengang der skulle man tale, før man blev opstillet, sådan så folk vidste, hvem de stemte på. Og her gør jeg det omvendt. Til gengæld satser jeg så på, måske, at jeg kan opnå valg til Folketinget allerede i første forsøg. Og det eneste sted, regeringen har kickstartet noget som helst, det er i grænsehandelsbutikkerne syd for den dansk-tyske grænse, hvor det går rigtig godt. Der er der kickstart og glade dage. Jeg mødte Flækgaard til en privat fest her i sommer, og han sagde, jeg skal ikke tro på alt, hvad jeg læser i avisen. Det går ikke så godt endda, sagde han. Men han smilede nu, mens han sagde det. Det går rigtig, rigtig godt. Og jeg ved det, for jeg kørte selv forbi i sommer, da jeg var på ferie. Jeg handlede selvfølgelig ikke derinde. Men jeg satte solen og børnene af på parkeringspladsen. Vi skal være, kan man sige, det parti, der tager udgangspunkt i det enkelte menneske. Vi er jo ikke et parti, der er forbeholdt landmændene frem for byboerne, eller dem med den høje løn mod dem med den lille løn, eller dem med den lange uddannelse mod dem med den korte uddannelse. Altså, vi er danskernes parti, og vi tager danskernes parti.